Altså, da jeg blev færdig som student, så fik jeg arbejde som hjemmehjælper, hvor jeg passede ældre mænd. Og der var jeg tit ude for seksuelle krænkelser. Og nej, de var ikke dement. Og det kunne være alt fra klamme ting, de sagde. Du har nok en stram mis, jeg gad godt se din fisse. Altså. Og der var flere, der prøvede at befamle mig. Og så var der også nogen, der rodede med deres tissemand, når jeg skulle skifte dem og vaske dem. Og det var simpelthen så nedværdigende, altså. Jeg var 18 år og blev færdig. Altså, som regel så kunne jeg godt få dem til at holde kæft, men der var specielt et tilfælde, hvor at det simpelthen kom så langt ud, at jeg måtte true ham. Og altså han skulle hejses op i sådan en lift, jeg skulle bruge, og ellers var han sådan sengeliggende, og han havde ikke noget familie. Og så endte det simpelthen med, at jeg truede ham med, at jeg ville hejse ham op i den lift, og så kunne han hænge der ind til den næste hjemmehjælp kom, og der ville gå en 5 timer eller sådan noget. Altså, det var jo frygteligt. Altså, det er jo frygteligt, at man skal true et andet menneske for selv at få fred.